Hej alle sammen. I denne video tager vi hul på primær dataindsamling. I dag skal vi tale om primær data, og vi går i denne video i dybden med kvantitativ dataindsamling. Vi starter med at introducere primær dataindsamling, lidt omkring hvad der er af typer af data, og hvad man skal gøre sig overvejelser, når man vælger. Derefter går vi i dybden med kvantitativ dataindsamling, altså spørgeskema, og hvad I skal gøre jer overvejelser, når I opstiller jeres spørgeskema osv. Godt. Helt grundlæggende så har vi primært data, som vi jo kan vælge at supplere med i vores opgaver. Fordelene ved primær data er selvfølgelig, at det er indsamlet til jeres specifikke formål. Og der er noget data, som I kun kan finde via primære kilder, kan være for eksempel specifik kundeinformation. Ulemperne er selvfølgelig, at det for en virksomhed kan være dyrt at indsamle. For jer og en virksomhed tager det lang tid at indsamle. Og så skal analytikeren altså jo have kendskab til, hvordan man laver markedsanalyser, hvordan man indsamler primære data. Når I engang skal til at skrive hovedopgave, så vil det ofte være meget relevant med primært data. Hvis I laver en hovedopgave, hvor I vil undersøge noget omkring kundesegmenter eller andet, så er det selvfølgelig vigtigt, at I får et indblik i, hvad kunderne rent faktisk gerne vil have, og hvad det er, de tænker om virksomheden. På samme måde, hvis I vil lave noget omkring ledelse i en virksomhed, jamen så er det jo selvfølgelig vigtigt at tale med medarbejderne, tale med lederne. Så meget, meget ofte så får I altså brug for at indsamle primært data, når I når til jeres hovedopgave. Krav til informationsindsamlingen, jamen jeres informationsindsamling skal jo være tilstrækkelig, og det betyder jo altså, at som jeg lige sagde, sommetider så er det ikke nok med sekundære data. Sommetider så er I altså nødt til at indsamle primært data for at kunne svare på jeres problemformulering. Når I så vælger at indsamle primært data, jamen så er kravene til informationerne jo selvfølgelig, at de er relevante. Altså at de svarer på jeres problemformulering. Så skal de være gyldige, altså valide, det vil sige, at de skal måle det rigtige. De skal være pålidelige. Det handler om med et fancy begreb, reliabilitet. Jeg kommer til at lægge en separat video op omkring det her med validitet og reliabilitet, så det skal vi nok gå mere i dybden med i en anden video. Så skal jeres data selvfølgelig være aktuelt, altså I skal bruge det nyeste data. Det skal være væsentligt i forhold til problemformuleringen, og så skal det selvfølgelig være tilstrækkeligt til at besvare problemformuleringen. Så det er altså de overvejelser, I skal gøre jer i forhold til jeres primære data. Så skal I også selvfølgelig finde ud af, hvad det er for nogle metoder, der er det rigtige. Så til at starte med, så skal I jo finde ud af, hvad er det, vi skal finde ud af, altså hvad er det for noget data, hvad er det for noget viden, vi har brug for at svare på vores problemformulering. Og ud fra, hvad det er for en type viden, vi har brug for, jamen så skal vi jo altså tage valget mellem, om vi har brug for en kvalitativ dataindsamling eller en kvantitativ dataindsamling. Kvantitativ dataindsamling, det vil typisk være et spørgeskema, og den kvalitative dataindsamling kan så være dybdeinterviews, altså enkeltinterview, det kan være fokusgruppeinterview, og så kan det være ekspertinterview, og det kan også være observationer. Så noget af det, I skal gøre jer overvejelser omkring, det er, hvad er det for en type viden, vi har brug for? Altså har vi brug for noget, vi kan tælle, eller har vi brug for noget dybdegående viden? Det er det, der kommer til at bestemme. Det kan jeg ikke. Okay, lige meget. Så må I lige leve med, at sliden ikke lige passer. Men nej, I skal tænke over, er det tælleviden, altså noget, hvor vi vil finde ud af, hvor mange
studerende er der for eksempel et eller andet sted, og hvad efterspørger de her studerende, jamen så kan det være, at det er fint med et spørgeskema. Hvis vi skal tale om, hvordan medarbejdere for eksempel har det med deres leder, jamen så er det måske ikke så hensigtsmæssigt med et spørgeskema. Så skal vi måske ud i nogle interviews. Kvalitativ data kommer der en separat video om. Nu skal vi koncentrere os om kvantitativ dataindsamling. Og her der kan vi altså vælge forskellige surveymetoder, altså forskellige måder at administrere vores spørgeskema. Vi kan vælge en personlig survey, altså hvor vi går ud personligt med vores spørgeskema. Vi kan vælge et telefonsurvey, hvor at vi ringer til vores respondenter og stiller spørgsmålene. Så kan vi vælge et selvadministreret survey. Det kan være et for eksempel automatisk lille spørgeskema, hvor man får en sms, når man for eksempel har talt med kundeservice, om man lige vil svare på et kort spørgeskema. Så kan vi vælge post-survey, altså hvor vi sender vores spørgeskema med posten og beder respondenterne udfylde det og sende det tilbage. Og slutteligt kan vi vælge et online survey, altså hvor vi lægger vores spørgeskema op online. Der er selvfølgelig fordele og ulemper ved de her forskellige måder at sende et spørgeskema ud i verden på. Det er klart, at et personligt spørgeskema, det er tidskrævende, men det er også her, hvor der er mulighed for at sikre sig, at respondenten svarer på spørgsmålene oprigtigt, forstår spørgsmålene, alt den slags på samme måde med et telefonsurvey, fordi vi har respondenten i røret. I måske prøvet at blive ringet op af Gallup og svare på nogle spørgsmål. Med de andre typer, der vil der være en fare for, at der vil være stort frafald måske, man ikke lige får svaret. Man kan ikke kontrollere, om respondenten rent faktisk fordyber sig i spørgeskemaet og koncentrerer sig om at svare på spørgsmålene. Så til gengæld så er det jo så meget mindre tidskrævende end både personlig survey og telefonsurvey. Så på den måde så er der altså fordele og ulemper. Samtidig så kan det også være, at I kommer til at lave en blanding, hvor at I dels deler jeres spørgeskema online, og dels tager udvalgte steder med jeres spørgeskema og spørger respondenter. Så som sagt, når I vælger jeres surveymetode, jamen så skal I jo altså gøre jer visse overvejelser. I skal tænke over tid, budget, krav til repræsentativiteten, krav til respondenters medvirken, kvalitet og dybde i data, spørgeskemaets struktur og længde. Så alt det her, det skal I have med i jeres overvejelser, når I vælger jeres surveymetode. Laver man et spørgeskema, der tager for eksempel en halv time at svare på, så er det måske svært at, få folk til at sætte den slags tid af online for eksempel. Så kan det være, at der er en risiko for stort frafald. Så alle de her overvejelser skal I altså gøre jer. Så er der forskellige faser, I skal gå igennem. Altså processen med at lave et spørgeskema har 6 trin. Det første trin, det er, at I skal fastlægge spørgeskemaets indhold ud fra analysens formål. Trin 2 er, at I skal vælge spørgsmålstyper. Trin 3 er fastlæggelse af spørgsmålenes ordlyd. Trin 4 er fastlæggelse af flow og layout. Trin 5 er test af spørgeskemaet, og trin 6 er så selvfølgelig jeres indsamling af svar. Til at starte med, så skal I jo fastlægge spørgeskemaets indhold. Det vil sige, at I skal finde ud af, hvad er det i vores problemformulering, som vi har brug for at vide. Hvad er det for nogle spørgsmål, der er relevante at stille, for at kunne besvare vores problemformulering. Derudover så bør I også overveje, om respondenterne vil besvare spørgsmålene, og om spørgeskemaet lever op til kravene til databehandling. I skal tænke over, om det er, følsomme emner, I spørger ind til. Hvis man for eksempel vil undersøge noget omkring unge og gæld, så er det ikke sikkert, at unge har lyst til at være åbne omkring, om de for eksempel har forbrugslån, eller tager sms-lån, eller andet, der måske kan være forbundet
med en vis portion tabu. Så det skal I altså også tænke over, hvad det er for en type emne, som I gerne vil undersøge. Det næste trin, det er, at I skal vælge typen af spørgsmål. I kan stille åbne spørgsmål, lukkede spørgsmål og skala-spørgsmål. Åbne spørgsmål, det er, hvor respondenten får mulighed for selv at svare. Hvis det er noget, hvor I personligt spørger respondenter noget på gaden, jamen så kan I jo stille spørgsmålet og selv skrive svaret ned. Men hvis det er et spørgeskema, I sender ud online, jamen så er det jo så her, hvor man giver respondenten plads til selv at svare med ord. Det er selvfølgelig rigtig god viden, I kan få på den måde, men I skal også være opmærksom på, at det er svært at databehandle, og at det er ikke altid, at respondenterne vil tage sig tid til at svare på de her åbne spørgsmål. Derfor kan det jo være nemmere med både databehandlingen og, respondenternes svarvillighed med lukkede spørgsmål og skala-spørgsmål. Skala-spørgsmål vil I typisk komme til at benytte en del. I forhold til skalaspørgsmål, så er der forskellige typer af skalaspørgsmål. Der er nominalskala, hvor at man bruger dem til at identificere og kategorisere personer, objekter og lignende. Og der angiver vi ikke, om noget er større eller bedre end andet. Så det er bare sådan nogle, hvor vi krydser af. Så er der ordinalskala, hvor at vi angiver, om noget er større eller bedre end andet. Men skalaen fortæller sig ikke noget om, hvor meget noget er bedre end andet. Så det kan man bruge til at prioritere eller rangordne svarmuligheder. Hvis nu for eksempel I spurgte ind til unges boligforhold, jamen så kunne det jo være, at I spurgte ind til, at respondenten skulle rangere deres ønske boligform fra 1 til 3, hvor at så kunne det så være, at det var bo hjemme, der var den ene, det var egen lejlighed var den anden, og kollegieværelse for eksempel var den tredje. Og så kunne man så rangere, hvad drømmeboligsituationen så var ud fra det. I den næste, så er det intervalskala, og denne her skala måler altså den nøjagtige afstand mellem nogle svaralternativer, men har ikke noget fast nulpunkt. Intervalskalaen gør det ikke muligt at bestemme, om meget tilfreds er, dobbelt så meget som meget utilfreds. Men det giver altså en afstand i svarene, hvor at vi altså kan se, hvor at respondenterne ligger henne. Det kunne for eksempel være et spørgsmål med, som der står her på sliden, hvor tilfreds er man med sin cykel. Det kunne også være, at kantinen sendte spørgeskema ud med, hvor tilfreds man var med udvalget i salatbaren for eksempel. Og her der kan man altså vælge at sætte de her for eksempel 5 svarkategorier op, hvor vi har meget tilfreds, tilfreds, neutral, utilfreds og meget utilfreds. Man kan også vælge at fjerne midterkategorien for ligesom at tvinge respondenten til at tage stilling. Faren her er jo så, at hvis respondenten ikke har taget stilling, altså er lidt ligeglad, jamen så fjerner man den kategori. Godt, så har vi ratioskalaen. Og modsat intervalskalaen, så har vi altså her et fast nulpunkt, og det gør det altså muligt at afgøre sådan noget som for eksempel, det kunne være jeres forbrug, altså hvor meget af jeres månedlige forbrug går til dagligvarer, hvor meget går til forbrug af tøj, hvor meget går til café og byture med jeres venner osv. Så det er altså en anden måde at bruge de her skalaspørgsmål på. Så det kan I selvfølgelig tage stilling til, hvad der passer til det, I ønsker jer at undersøge. Det næste, I skal, det er, at I skal fastlægge spørgsmålenes ordlyd. Og det er super svært. Der er rigtig mange ting, I skal være opmærksomme på her. Der er 3 hovedregler og en lille ekstra, som I også skal være opmærksomme på. Det er, at spørgsmålene skal være lette at forstå. Spørgsmålene skal udformes, så de giver et præcist og sandt svar.
Og så skal spørgsmålene udformes på en måde, så registreringen af svarene lettest mest muligt. Og i forhold til toeren, jamen det relaterer sig også til fireren, altså at svarmulighederne skal være fuldt udtømmende. Så samtidig, hvis I for eksempel vil spørge studerende om, hvordan de bor eksempelvis, så kan det være, at I skriver op svarmuligheder. Det kunne være hjemme, altså bor hjemme ved forældre, bor i egen lejlighed, bor på værelse, bor på kollegie for eksempel. Det kan være, at det var de kategorier, I kom i tanke om. Problemet er, at hvis nu man for eksempel boede hos sin onkel, hvad skulle man så svare her? Hvad for en svarkategori skulle man vælge? Og der kan det altså være en god idé altid at tage en anden kategori med, sådan at vi ikke tvinger respondenterne til at svare usandfærdigt, det er der vist ikke noget, der hedder, usandt. Eller det andet vi risikerer, det er, at en respondent støder på et spørgsmål, hvor at respondenten ikke føler, at man kan svare, og så risikerer vi altså, at respondenten stopper, altså ekser ud af spørgeskemaet, hvis det for eksempel er delt online. I har måske selv prøvet det, når at I svarer på en kammerats eller en venindens spørgeskema, så har I måske selv prøvet, at der kom et spørgsmål, hvor I tænkte, det ved jeg faktisk ikke lige, hvad jeg skal svare på, for der er faktisk ikke nogen af de her kategorier, der passer til det, jeg vil svare, så jeg stopper bare her. Og det har vi selvfølgelig ikke lyst til, så derfor så er det vigtigt, at vi er opmærksomme på, at svarkategorierne er udtømmende. Og så skal de selvfølgelig formuleres rigtigt, de her spørgsmål. Og det leder os videre til det næste, altså spørgsmålenes ordlyd. Her har jeg 3 eksempler på spørgsmål, der ikke er så gode. Den første, det er, ser du Marvel-film, og downloader du Marvel-film? Problemet her er, at det er 2 spørgsmål i et. Så det kan sagtens være, at man svarer ja til, at man ser Marvel-film, men man downloader ikke Marvel-film. Så der vil man svare nej. Så her der kan vi altså faktisk ikke svare på spørgsmålet. Det rigtige i det her tilfælde vil være at dele spørgsmålet op i 2. Altså det første spørgsmål, ser du Marvel-film? Og det næste spørgsmål, downloader du Marvel-film? Det næste spørgsmål, det er, hvor mange gange har du været i byen? Og problemet her, det er, jamen, det er ikke specifikt nok det her spørgsmål. Hvad er det for en tidshorisont, vi taler? Taler vi, hvor mange gange har jeg været i byen det sidste år? Det vil nok være et dårligt spørgsmål, fordi ja, jeg kan måske godt huske, hvor mange gange jeg har været i byen det sidste år, men det er ikke sikkert, at unge mennesker kan huske, hvor mange gange, at de har været i byen i løbet af det sidste år. De går muligvis i byen lidt hyppigere, end jeg gør, så det kan være svært at huske, hvis vi spørger til en for lang tidsperiode. Så det gode her vil jo nok være at sige, hvor mange gange har du været i byen den sidste måned, måske. Det kan også være, at vi skal definere, hvad er i byen. Altså mener vi her på diskotek, mener vi til fest, altså hvad er definitionen af, hvad i byen. Det kan også være, at vi skal være skarpere her. Hvis nu at vi laver en markedsundersøgelse for en bar i København, jamen så kan det være, at det rigtige spørgsmål her vil være, hvor mange gange i løbet af den sidste måned har du været på bar. Det næste spørgsmål, synes du ikke, at det er vigtigt at spise sundt? Problemet her er, at vi laver en værdisætning i forhold til, synes du ikke, at det er vigtigt at spise sundt? Altså det er et ledende spørgsmål. Det her spørgsmål lægger op til, at man svarer, jo, selvfølgelig er det vigtigt at spise sundt. Så her, der skulle vi jo nok omformulere. Vi kunne jo for eksempel stille et spørgsmål, hvor at vi brugte en skala, og vi i stedet for sagde, jamen hvor vigtigt er det for dig at spise sundt i hverdagen for eksempel. Så får vi så et retvisende billede af, hvordan respondenten forholder sig til spørgsmålet, uden at vi går ind og farver svaret. Det næste vi skal, det er, at vi skal fastlægge spørgeskemaets flow og layout. Og i det her tilfælde, der er det altså vigtigt, at
Vi starter let og interessevækkende, det vil sige, at vi starter med ikke komplicerede spørgsmål, men spørgsmål, hvor vi lige fanger læserens interesse. Vi skal heller ikke stille for personlige spørgsmål i starten. Det er vigtigt, at vi starter let ud, og så, bevæger os ind på de mere personlige og eller svære emner senere. Efter starten af spørgeskemaet, så tager vi altså de vigtige spørgsmål i første halvdel af spørgeskemaet, fordi at der er en risiko for, at respondenten bliver lidt træt og sådan lidt undervejs i spørgeskemaet, så vi vil jo selvfølgelig gerne have, at vi får svar på de vigtigste ting, mens at respondenten stadigvæk er frisk og opmærksom. Det sidste vi skal spørge om, det er, der er også det her med svære spørgsmål. Svære spørgsmål og mindre behagelige spørgsmål bør vi placere i en sammenhæng med spørgsmål, som eventuelt har styrket respondentens selvtillid, altså sådan at, vi er trygge med at svare på eventuelle svære spørgsmål. Afslutningsvis så stiller vi så sociodemografiske spørgsmål, altså det kan være køn, alder, bopæl, uddannelse osv. Altså nemme spørgsmål, hvor at respondenten med højst sandsynlighed ikke behøver at koncentrere sig specielt meget. Det næste vi skal gøre nu, når vi har formuleret vores spørgsmål, vi har sat vores spørgeskema op, det er at vi skal pilotteste. I skal altid teste jeres spørgeskema, fordi det er her I kan fange eventuelle fejl. Så det vil sige, at I skal sende jeres spørgeskema ud. I skal afprøve det på en lille gruppe af respondenter. Det kan være 10-15 respondenter. Testpersonerne skal meget gerne minde om populationen, altså minde om den målgruppe, som I er interesseret i. Så hvis I har lavet et spørgeskema, som er rettet mod studerende, jamen så er det selvfølgelig en rigtig god idé, at jeres testpersoner også er studerende. Det her det gør I altså for at sikre jer, at I får spurgt om det rigtige og på den rigtige måde. I kan altså fange de her fejl med, for eksempel at en respondent ikke er sikker på, hvad I mener med jeres spørgsmål, at en respondent oplever, at der mangler en svarkategori. Alt den slags kan I få rettet op på ved at lave en pilottest. Så det er super vigtigt. Det næste I skal gøre, det er, at I skal vælge jeres respondenter. Så det vil sige, at I skal definere populationen. I skal finde ud af, skal I spørge alle, skal I spørge et udsnit. I skal finde ud af, hvordan jeres stikprøveramme skal være. I skal vælge jeres udvalgelsesmetode, og så skal I fastlægge jeres stikprøvestørrelse, og så skal I så sende spørgeskemaet ud i verden. Første trin, det er, at I definerer jeres population. Og populationen, det er altså den gruppe, som der ønskes informationer om. Populationen kan defineres ud fra for eksempel et geografisk område. Det kunne være Hillerød, det kunne være Vanløse, det kunne være København, det kunne være Aarhus, hvad det nu end måtte være. Det næste, andre kriterier, I kan vælge ud fra, det kunne være for eksempel alder, køn, indkomst. Det kunne være beskæftigelsesstatus, om man er studerende, om man er i arbejde. Det kunne være uddannelsesniveau, alle mulige ting. Og jeres population skal I jo bestemme ud fra det, I ønsker at undersøge. Så hvis I nu ønsker at undersøge noget omkring studieboliger i Storkøbenhavn, jamen så er det jo selvfølgelig klart, at I skal tale med mennesker, der enten på nuværende tidspunkt kan være i en studiebolig, eller i en nær fremtid kan være i en studiebolig. Og så skal vi selvfølgelig finde ud af dem, der er interesseret i studieboliger i hovedstaden, så der kan det også give mening at afgrænse jer geografisk. Så det er sådan nogle ting, som I skal være opmærksomme på, når I bestemmer jeres population. Det kan også være, at I har en målgruppe i forhold til alder, altså at I ønsker,
at undersøge noget omkring unges forhold til forsikring, og så har I sat en eller anden definition på, hvad I vurderer unge til at være. Det kunne være, at det var 18-30 for eksempel. Og så er det jo selvfølgelig kun 18-30-årige, som er interessante for jeres undersøgelse. Det næste, I skal tage stilling til, det er, om I skal have en totaltælling, eller om I skal lave en stikprøve. Totaltælling, det betyder, at man spørger hele populationen, mens en stikprøve, det vil så være et udsnit af populationen. Altså totaltælling, det er selvfølgelig lidt urealistisk i forhold til, hvis I nu ville undersøge unges forhold til studieboliger. Det bliver lidt omfattende, hvis I skal lave en totaltælling. Totaltælling, det kunne måske blive relevant, hvis I, lad os sige, I er i praktik i en bank, hvor at der er 3 filialer i en klynge, hvor I er i praktik. Og lad os så sige, at I kunne tænke jer at undersøge noget med implementering af nye digitale kundemøder eller ny ledelse, et eller andet, og I gerne vil høre alle rådgivernes input. Der kan det så give mening at sende et eventuelt spørgeskema ud til alle rådgivere i de 3 filialer for eksempel. Så det vil være at spørge hele populationen. Ellers, hvis ikke man har mulighed for det, så vil man arbejde med stikprøver, altså det vil sige, at man vil arbejde med et udsnit af populationen. Og stikprøven, den skal altså helst give et repræsentativt billede af populationen. Og repræsentativt, det betyder, at den afspejler populationen. Så det vil sige, at kønsfordelingen er for eksempel den samme som i populationen, aldersfordelingen osv. Det kommer der også en separat video om, det her omkring analysesikkerhed, hvor at vi altså har repræsentativitet indenunder der også. Det næste I så skal vælge, det er, jamen hvad er det stikprøverammen er. Det kunne være, at det var et kundekartotek eller en database, det kunne være, at det var telefonabonnementer, database over husstande i et givet område osv. Det her, det kan være, at I har adgang til det i en praktikvirksomhed, men ellers så kan I ofte være ude for, at I kommer til at spørge, hvad skal man sige, lidt mere tilfældigt ud end det her. Det næste I skal vælge, det er, om I har en tilfældig udvalgelse eller en bevidst udvalgelse. Og tilfældig udvalgelse, det er, der ligger forskellige hvad skal man sige, måder at gøre det på. Simpel tilfældig udvalgelse, systematisk tilfældig udvalgelse, stratificeret tilfældig udvalgelse eller klyngeudvalgelse. Det som der er karakteristisk for det her, det er, at vi altså laver, hvad skal man sige, statistiske udvalgelser, hvor at vi enten med simpel tilfældig udvalgelse har vores population. Altså det kunne for eksempel være, at Danmarks Statistik var interesseret i at undersøge noget i et givet postnummer, jamen så har de alle beboere i det postnummer, og så har man lige stor sandsynlighed for at blive udvalgt. Systematisk tilfældig udvalgelse, det kunne være, at populationens medlemmer nummeres, altså det vil sige, hvis igen Danmarks Statistik er interesseret i at undersøge noget i Vanløse, så tager man postnummer 2720, så tager vi alle med registreret, med folkeregisteradresse i 2720, og så nummerer vi dem, og så udvælger vi respondenterne på baggrund af fastlagte intervaller, så det vil sige, at vi vælger hver 10. nummer eller hver 20. nummer. Det næste, det er stratificeret tilfældig udvælgelse, og der inddeler vi først vores population i unikke undergrupper, hvorefter at vi udtrækker et antal medlemmer fra hver undergruppe til stikprøven ved hjælp af simpel tilfældig udvælgelse. Så det kunne være, at undergrupperne var køn, alder og så videre, og så udtrækker vi så simple antal medlemmer fra hver undergruppe. Og det næste, det er klyngeudvælgelse, hvor vi inddeler i undergrupper, altså i klynger, og så vælger vi et antal klynger til nærmere analyse. Det kunne være, hvis det var et postnummer, vi var interesseret i at undersøge noget i, at vi udvalgte, en række gader, og så på den måde lavede nogle klynger, og så udvalgte et antal klynger til nærmere analyse. Den næste måde at udvælge på, det er bevidst udvalgelse. Der er bekvemmelighedsudvalgelse, altså stikprøvens medlemmer udvælges på den mest enkle og nemme måde. Det vil I jo ofte gøre, når I skal ud og lave en undersøgelse.
I har jo ikke nødvendigvis de samme ressourcer, som for eksempel Danmarks Statistik eller Gallup har. Så er der vurderingsudvælgelse, altså hvor at udvælgelsen baseres på udspørgerens eller markedsanalytikerens personlige bedømmelse af respondentens egnethed. Så det kunne for eksempel være, at hvis nu at I skal spørge lidt ind til unges forhold til, til forsikringer for eksempel, jamen så kunne det være, at I stillede jer ned på strøget og ligesom spurgte ud fra dem I vurderede var gode til at svare på den her undersøgelse. Så kan det være kvoteudvælgelse, altså populationen inddeles i undergrupper, altså kvoter, baseret på karakteristika, som I vælger. Og så fra hver kvote, så vælges der et antal respondenter med samme andel som i populationen, men ved bevidst udvælgelse. Så det kunne fx være, at I skulle lave et spørgeskema om de her forsikringer og unge mennesker, og I så deler jeres population op i undergrupper, for eksempel mænd og kvinder, og I så beslutter jer for, at I skal vælge det samme antal mænd og kvinder, stort set, fordi der er lige mange mænd og kvinder i befolkningen. Og så går I så ud, og så siger I, okay, jamen, vi skal spørge 20 mænd og 20 kvinder, for eksempel. Og så finder I så 20 mænd og 20 kvinder og spørger. Så er der snowball-udvælgelse, altså hvor udvælgelsen af respondenter sker ved henvisning fra en respondent til en anden. Det kunne fx være, hvis I laver et online spørgeskema, og I så enten sender det specifikt til enkelte venner, som I beder om at sende det videre, eller I bare generelt beder folk om at dele spørgeskemaet. Så det er de forskellige bevidste udvælgelsesformer, der er, og det er ofte de her udvælgelsesformer, som I kommer til at operere med, når I laver spørgeskemaer til jeres opgaver undervejs på studiet, og til sidst i jeres hovedopgaver. Det næste I så skal bestemme, det er jo stikprøvestørrelsen, og der skal I jo så igen overveje lidt omkring krav til nøjagtighed, populationens spredning, antal undergrupper, der analyseres, sikkerhed, budget osv. Og det er klart, at når I sidder ude i en virksomhed, så kan I jo gøre det her på en helt anden måde, end I kan, når I for eksempel selv i jeres studiegruppe skal indsamle data. Og det er okay, at når I indsamler data og laver et spørgeskema til jeres opgaver undervejs på studiet, at de ikke er perfekte, og at de ikke, er lige så gode, som hvis det var en virksomhed med ressourcer til rådighed, som lavede det her spørgeskema. Det der bare også er vigtigt, det er jo, at I kan reflektere over, hvad kan det give af mangler, at I for eksempel ikke har nogen penge til at kunne stille det op på store måder. I kan ikke hyre et analysebureau til at foretage den her analyse for jer. Så men var I ude i en virksomhed, så skulle I selvfølgelig gøre jer de her overvejelser. Og det er klart, at jo større stikprøven er i størrelse i forhold til populationen, jo bedre er det. Men I ved jo også fra statistik, at det handler jo ikke kun om stikprøvens størrelse. Det handler også om, om det er den rigtige stikprøve, vi har fået fat i. Ikke? Så det handler også om repræsentativiteten, det handler om vi er normalfordeling og alle de her ting. Det sidste skridt, når I har lavet jeres spørgeskema, det er jo altså at sende det ud i verden. Og når I så har fået jeres svar ind, jamen så er det jo så tid til jeres databehandling. Det er jo en helt anden side af sagen. Her der vil I jo typisk stille figurer op. I vil måske lave nogle pivottabeller over jeres resultater, prøve at krydse nogle af jeres spørgsmål. For eksempel kunne det være, at I ville se, om der var en forskel på, hvis vi fortsætter med det her med unge og forsikringer, om der var en forskel på unge mænd og unge kvinder, om unge kvinder eller unge mænd var mere tilbøjelige end den anden kategori til for eksempel at være forsikret. Og alt sådan noget, det kan I jo få svar på ved at lave pivottabeller og alt den slags. Så det var det for nu. Nu er det bare om at gå ud i verden og få afprøvet det her med at lave spørgeskemaer.